Klokken er 18. Det er nytårsaften. Fra havesalen på Fredensborg Slot holder nu sin nytårstale. Nu er det nytårsaften. Paris blev bombet 2 gange, og det gjorde hele verden fucking bang. Hvad nu hvis de først lige er gået i gang? Hvis det ikke er en tos med mange. Så sent, at der ikke er særlig langt fra jul til ramadan. Dem vi ikke kender, ikke nødvendigvis er kannibaler, og at hjælpe andre ikke altid er galt. Vi fik en blå regering igen. Held til stoppen, men det er næsten det samme. Vi glæder os til, de får skudt festen i gang. For her i starten er der ikke sket så meget. Man må nok sige, det er for blevet fedt for fight. Lige før Venstre blev DF light. Korridon stak af, det er bakag. Jeg fik slag, men stille stadig op. Gav ikke en fuck med sin ekstrem lang tal. Rode fik nok, gav Venstre en skal. Danmark var lykkelig, Inger var frygtelig. Espersen var ynkelig, og Graham var dygtig. Brugte det meste af tiden på at tale om flygtning. Nu vil de tage deres ting. Nazi havde hit som løn under kamikaze. Havde EU-valg, fordi vi absolut skal. Kramme kampagner fra dem altså. Stem nej for pædofili. Så ja, det skal du sige. For den sindsro. Stem nej for indbrud. Hvad dit indskud? Men Danmark, de sagde nej. Men Danmark, de sagde nej. Folkevognen var fucked. Rigtige mænd var godt. 50 Shades of Grey var stort. Og Venstre, det var lort. Gud bevarer Danmark.